kommet til det vilde. Vi skal have anrettet vores små vandbakkelser og pyntet dem. Det er sådan set det samme, tror jeg. Vi skal starte op med at have en si. Det skal gerne være en lille si, så den har jeg ikke. Og noget flormelis. Så. Ja. Så skal vi have siet noget af den her fantastiske flormelis rundt på selve tallerkenen. Ja, og det må gerne være sådan lidt tilfældigt. Det skal bare se flot ud. Så. Ja. Så er den siddet godt til. Og flormelis, hvis du kan se det. Så skal vi have en vandbakke. Nu kan jeg se, den er god. Den her vandbakke, vælger jeg lige nu. Den skal vi have skåret over. Så skal vi se, om jeg kan gøre det uden at skære mig. Kan vi ikke have. Så. Og en vandbakke ser altså sådan her ud inde i midten. Så kan vi lige få den her væk. Det spærer meget godt. Nu har vi altså det nederste bund. Og så stiller vi det på tallerkenen med flormelis. Og så har jeg noget is. En hel del is faktisk. Og en kniv. Så skal vi have skåret et lille stykke af den her is op på den der. Og det behøver ikke være så meget, fordi den er jo ikke så stor, den her vandbakke. Som sagt lavede jeg halv portion. Så her har jeg et stykke is. Og du kan vælge lige den is, det er. Men jeg synes, det er meget. Jeg synes, det mest traditionelle er med vaniljeis. Eller en form for vaniljeis. Så skal vi have den her jordbærmarmelade. Som vi lige kan åbne. Og så rører jeg den lige op, fordi den er lidt. Du kan også bruge hindbærmarmelade, eller hvad du lige har lyst til. Jeg havde bare lige jordbærmarmelade i køleskabet. Så tager vi sådan, det den lige synes, jordbærmarmelade her. Op på den der lille eller isen, undskyld. Og det behøver ikke smøres ud, det skal bare være sådan en lille klat. Og så lægger vi altså den her loftet, eller hvad man nu siger, ovenpå. Så har man faktisk en meget fin lille vandbakkelse, men sidst, men ikke mindst, så skal vi have den her. Skal vi have glasur. For det var den, vi havde snakket så meget om. Og nu rører jeg den lige op, for den er blevet lidt stiv af at stå her på køkkenbordet. Så den rører jeg lige op. Du kan også putte lidt vand i, hvis du synes, den er alt for tyk. Men jeg bruger bare, jeg synes, den er fin nok. Så, nu kommer det store øjeblik, hvor vi skal have det her, og vi skal have det her ovenpå. Og du behøver ikke putte så meget på. Det kunne bare være en lille smule. Man gør det sådan, det bliver elegant og flot. Så, nu har vi lavet det her. Og så, sidst men ikke mindst, så skal vi have en lille smule flormelis, bare lige til pynt. Det behøver ikke være så meget. Stadigvæk lidt mere. Så. Kan vi lige. Så. Og der kan jo være lidt klumper. Gør
ikke så meget. Og så har vi så en lækker vandbakse med jordbærmarmelade og is. Det gør jeg så med alle de her kager. Og i det her tilfælde, der har jeg sådan en, jeg har puttet glasur på. Fordi at jeg skulle lige prøve på, om kagerne de var kolde nok til at den blev. Så det var den altså. Så skal vi lige have, og den går jeg bare med alle. Så vi ses.